Hej, det Gameplays.dk. Vi vil gerne lave en video på Minecraft i OPPP. Og næste video, den skal nok være bedre. Det skal nok ikke være Minecraft, så... Ja, okay. Ja, vi begynder nu. Så som I kan se, er vi allerede i gang. Og så jeg sætter ud. Kanalen der dobbelt så på og en channel hele 1000. Og vores video bliver nok til, skal vi sige, 12-13 minutter eller sådan noget. Før den frem på den. Hvor har de skabt X? 5 minutter til at stemme. Jeg vil hellere have sådan en chance. Det var dejligt. Det er de fleste nok her. Vi kæmper meget for at få sådan ting, hvor kæmpede det på ting. Hvor mange gange de kunne fløje tilbage i luften på ting, og hvor mange gange. Altså, det kommer op bare ind på, om det er lavet i et side. Nej. Jo. Og hvorfor skulle det være det? Hvorfor skulle det være det? Nå, men det kan jo ske for alle. Så det kan det sådan set ikke, det er fordi så hjemme med mig, og der har jeg har 2 computere jo. Og så den der computer jeg har, den har faktisk været mega god, men nu lukker den bare ned af sig selv. Så I må også gerne give os nogle gode server nede. Skriv til, så må I gerne give os nogle gode server og sådan noget. Så det må I rigtig gerne. Komme med nogle gode server, så skal vi nok se. Så skal vi nok prøve at spille lidt på dem. Og lave en video måske på et tidspunkt. Så det var en af mine gamle ven, jeg har fundet, så derfor dræber jeg ham ikke lige.
Nå, men hvis det er, I kender et rigtig godt filmerprogram, så må I også gerne skrive det. Det her vi har, det kan komme op til 15 minutter. Og hvis nu du laver single player eller et eller andet, så hvad hedder det nu? Alt bliver fyret, hvis man laver single player. Og bandacam, det kan man sådan her. Det har jeg også på det. Og Scratch, det jeg ved ikke, hvordan jeg downloader det. Gratis Scratch. Altså, jeg ser et eller andet sådan fil. Nu er jeg for med. Det er dejligt. Og det er så det kan godt være, at vi ikke lige har snakket så meget, det er fordi vi har helt glemt at snakke. Skal I prøve noget andet? Du bliver kold. Hvor fanden er det? Au. Jeg tænkte, det skulle nok koldt. Au, hvor der fuck kommer så ud? Prøv at se de pile, jeg fik nu også. Jeg kan ikke klare en skab på X. Hvis den er ildlæser, så var det ikke skab på X. Hvis den havde så var det ikke skab på X. Nå, han er med. Det var rigtigt. Hvad er det? Audi. Jeg kommer til os. Jeg har ikke engang set den. Jeg hader det med skab på X. From hardcore. Jeg forstår det med skab på X. Jeg tror, vi gør det indtil jeg dør måske. Måske. Det gør jeg jo snart. Nå. Hvad fanden? Den var sød. Oh my god, they're in the spawn. Yeah, you
Øj, jeg er ved at dø. Det bliver lækkert lidt. Okay, vi skal bruge en stor hækker. Jeg gider ikke det her. Okay, slå ham. Endelig. Okay. Super cool. Program kan ikke kill. Nej, han er shot med 6. Jeg tager det sgu. Ui, nu så det. Fuck. What? What? What does the fuck han kan slå hurtigt, mand. Det kan sgu ikke klare, mand. Prøv at se ham. Jamen. Jeg har en streng. noget først. Jeg tror altså, han er hacker. Det bedste er sådan her. Nå, så dør jeg. Yeah. Jeg vil bare gå og kæmpe med mig, når bare mig går til PvP. Nu finder de der giver alle de stenslag. Og lige at kaste den her, så skal vi lige se sig for bedre. Jeg skrev det i min sang. Hun var ude til kanten. Jeg kigger den ud. Jeg vil også sige farvel. Vi får sådan så mange igen. Ej. Jeg vil bare ikke sige farvel, du kan ikke nå det. Stress. Sikker. Ja, jeg siger farvel, men nu skal man se, hvad du selv siger. Okay, så det var det for i dag, og håber I kunne lide videoen. Farvel. Og så farvel. Ha' det en god dag og eller aften, eller hvad I ser den. Så farvel.